Den første halvdel her af 2012, der er Danmark formand for EU. Hvis det EU var et skib, så er vi kaptajnen på skibet det halve år. Et formandskab er jo ikke kun regeringens formandskab. Det er hele Danmarks formandskab. Det er Danmark, der nu sidder for bordenden i forhold til ministerrådets arbejde. Og jeg håber jo, at vi vil se også blandt danskerne, at man følger mere med, bliver mere interesseret i de her EU-spørgsmål, fordi meget af det, vi lovgiver om i Folketinget i dag, det er faktisk på baggrund af noget, vi er blevet enige om i EU. Det at være formand er en kæmpe stor arbejdsopgave. Alene til København kommer der jo formodentlig 15.000 journalister alene, bare for at følge med i det her formandskab. Det er sådan, at når de 27 lande i EU mødes, så er det tit i Bruxelles. Men under et EU-formandskab, så kommer de også til Danmark. Altså, vi står i en meget anderledes situation, end den vi var i 2002, da vi sidst var formandskabsland. Der stod vi over for udvidelsen med de øst- og centraleuropæiske lande. Og jeg tror, vi alle sammen kan huske, hvor den daværende statsminister Anders Fogh Rasmussen kunne træde frem og sige, we have an agreement. Altså, man skal sige, hvad er forskellen på det formandskab, vi havde i 2002, og det vi så har her i 2012, så kan man sige, at det gamle formandskab, det var en kransekage, og det formandskab, vi har nu, det bliver en håndværker. Man har jo kaldt det forestående formandskab for et rugbrødsformandskab, fordi det virkelig er nogle helt konkrete politiske aftaler, der skal indgås. Vi overtager formandskab på et tidspunkt, hvor EU er i en stor krise, og hvor Europa er i den største krise siden 2. verdenskrig. Og det vil komme til at fylde rigtig meget, især hvis vi også skal igennem en traktatændring. Og vi risikerer jo lidt, at det kommer til at overskygge alle de andre ting, vi vil. Vi vil gerne have, at man får bedre styr på økonomien i de lande, hvor der er problemer. Og så vil vi også gerne sætte nogle ting i gang, så vi kan skabe arbejdspladser og vækst. Danmark vil gerne sætte fokus på grøn vækst, altså hvordan man både kan få økonomien til at galoppere derudad, og samtidig undgå at forurene og ødelægge klimaet. Så det her Greening Europe vil vi arbejde meget med. Den største udfordring bliver nok at blive enige om EU's budget. Og det budgettet i virkeligheden handler om, det er, hvad skal EU bruge penge på? Hvor meget skal gå til trafikinfrastruktur, hvor meget skal gå til klima, hvor meget skal gå til landbrug? Og der vil vi fra dansk side jo gerne prioritere sådan noget som forskning, at vi bruger mange flere penge på forskning, frem for at vi går og forsker i de samme ting i hver enkelt land. Så det her bliver nogle meget, meget seje og hårde forhandlinger, hvor man sådan set ikke kan se, hvor man bevæger sig hen. Det er meget svære spørgsmål, fordi vi taler om et budget, der skal række helt frem til 2020, og der vil være mange interesser på spil. Vi vil meget gerne fra dansk side prøve at få EU bedst muligt gennem den økonomiske krise, man er i netop nu. Så det bliver masser af hårdt arbejde, og vi skal prøve at give vores bidrag til at få EU bedst muligt igennem den storm, vi er ude i. Danmark har et godt ry som formandskabsland, og derfor så er forventningerne også høje til, at vi godt kan løse opgaven med at finde de svære kompromiser, også i en krisetid.